Den her lille video, den skal handle om mening og meningsfuld ledelse. Mit hovedbudskab det er, at hvis vi som ledere tilfører arbejdet til tilstrækkelig grad af mening, så får vi også meget mere engagerede, loyale og positive medarbejdere. Når vi skal søge grunden til, hvorfor mening betyder så meget for os, så er vi nødt til at gå ned og se på Homo sapiens evolutionshistorik. Og vi er jo i dag de sidste efterkommere af en abeart, der for 3,5 millioner år siden kravlede ned fra træerne, bevægede sig ud på stepperne nede i Afrika. Og lige fra starten af har vi jo skulle fortolke på det, som vi oplever. Inden midt i hjernen sidder en kirtel, der hedder thalamus, og helt overordnet så tolker den alt, hvad vi oplever, ud fra 3 perspektiver. Det er, at noget kan indtage, at noget kan interagere med, eller noget, der skal frygte. Alt efter hvad vi så fortolker de her ting i forhold til, og det er jo i høj grad også noget, der handler om mening, men så bliver der sendt forskellige hormonstoffer ud i kroppen, som helt overordnet skal sikre et af 2 ting. Det er minimering af lyst og ulyst, og maksimering af lyst og nydelse. Og til det brug, der sender vi så de her forskellige stoffer ud, hvor endokannabinoider er et af de seneste stoffer, vi kender. Og man kan se, at mening er en af de ting, der får os til at udløse endokannabinoider. Vi skal jo se, også forstå, at vi er væsen, som i høj grad skaber en identitet, forholder os til verden omkring os, er jo sociale dyr, som vi også siger, og der betyder mening bare meget. Det vi vinder ved at arbejde med mening, det er, at vi får mere engagerede medarbejdere, vi får medarbejdere, som er stolte over at være på deres virksomhed, for så vidt som meningen måtte være en god mening, og dermed hjælper det selvfølgelig også i forhold til fastholdelse af medarbejdere. Hvis vi ser på en lille statistik, som kommer her, så kan vi se, at der er en entydig sammenhæng mellem, når jeg oplever mening på den ene side, og samtidig at jeg også bliver motiveret. Jeg kan huske på et tidspunkt, hvor jeg selv arbejdede ved Tadego i Glostrup i starten af 80'erne, hvor vi på et tidspunkt, selvom vi var markedsledere, fik at vide, at vi skulle vækste 10% på top og bund. Det gjorde mig rigtig meget ud af at relatere til vores meningshorisont i hverdagen. Ledelsen blev klædt på i forhold til det, og det er faktisk en af de situationer, hvor jeg tænker tilbage på, hvor jeg var allermest motiveret, hvor jeg virkelig følte, at vi kæmpede en meningsfuld kamp. Så på den måde kan vi sige, at vi vinder rigtig meget ved at italesætte meningen på arbejdspladsen. Omvendt kan man sige, hvis ikke vi beskriver eller sørger for, at arbejdspladsen er meningsfuld, så mister medarbejderne fokus, og dermed mister deres arbejdsindsats selvfølgelig også en masse værdi, og sammenhængskraften forsvinder. Vi taler de her år om, at der er øget grad af stress, angst og så videre på depression på virksomhederne og i livet i al almindelighed. Og det hænger i min optik rigtig meget sammen med meningstabet. Det er i hvert fald også noget af det, som både psykologer og filosofer taler rigtig meget ind i. Vi har vores egen Søren Kierkegaard, som siger, at det meningsløse liv dybest set er et liv i fortvivlelse. Så vi er meningssøgende individer, vi er et meningssøgende art, og i øjeblik vi ikke får mening og føler mening, så forfalder vi i en eller anden grad, både fysisk måske, men især mentalt i hvert fald. Det der så kunne være interessant at se på, jamen det er, hvordan kan vi jo så som ledere gøre noget for at skabe det her meningsfulde arbejdsliv for vores medarbejdere og for os selv selvfølgelig. Og det er i hvert fald hele tiden at sørge for at tale inden for en horisont af mening. Og meningen tager selvfølgelig udgangspunkt i den virkelighed, vi befinder os i. Hele tiden beskrive den virkelighed, vi er, og hvordan hænger vores mission, vision og værdisæt sammen med det, vi gerne vil. Hvordan hænger vores mål og så videre sammen med den virkelighed, vi befinder os i nu. Det er selvfølgelig også vigtigt at lytte ind til medarbejdernes meningsunivers. Hvad er der for nogle ting, der betyder noget for mine medarbejdere? Hvad er der for nogle ting, der fylder? Hvad er der for nogle holdninger, mine medarbejdere har? Og hvordan påvirker vi det? Sådan så vi også taler ind i en horisont af mening med det her. Og vi har jo som virksomheder
som virksomhed altid et redskab i forhold til det med at tale ind i en meningsfuld horisont. Vi har jo alle sammen en mission og et værdisæt, og så for sit som de meningsfulde, så er det jo alle tiders redskab til at skærpe betydningen, eller hvad vores definition med mening jo lige præcis er i den her virksomhed. Missionen beskriver lige præcis, hvorfor det er, vi er sat i verden. Visionen beskriver, hvor vi er, vi skal hen. Og værdisættet beskriver, hvordan er det, vi agerer, mens vi er på den her rejse. Sidst men ikke mindst, så er det selvfølgelig også vigtigt, at vi som ledere arbejder med vores egne motiver og vores egen livsanskuelse. For hvis ikke vi selv føler mening med det, vi går og laver, jamen så kan det selvfølgelig også være utrolig svært at definere den for vores medarbejdere, eller at kommunikere den videre til medarbejderne. Så pas på med at overse betydningen af mening, eller at kommunikere det på en forsimplet måde i hverdagen, men sørg til gengæld for at formidle mening hele tiden, og din virksomhed vil helt sikkert vinde mangefold igen ved det. Tak fordi du lytter med.